Familieopstilling er en måde at arbejde med relationer på. Det handler om mennesker, og det handler om at skabe kontakt og forbindelse mellem mennesker. Og man tænker familien som et system. Man taler om det som en systemisk måde at arbejde på. Og et system består af dele, og det vil sige, at en familie består af de medlemmer, der er i familien, altså forældre og børn. Og lige i forhold til forældreskabet, der kan man også snakke om far og mor som et system i sig selv. Og det kræver, at forældreskabet bliver varetaget. Hvis det er, man er sammen som kærester, man er gift, altså lever i et parforhold, så er det parforholdet, man skal tage sig af og nære, fordi hvis parforholdet fungerer, så har børnene det godt. Hvis der har været problemer og konflikter, og man er gået fra hinanden, så er det forældreskabet, man skal varetage. Så man skal tage sig af det at være forældre. Og et barn har jo selvfølgelig brug for sine forældre. Også selvom at de måske har det svært med hinanden, måske kan de ikke særlig godt lide hinanden længere, der har været konflikter og kriser og utroskaber. Alt det, der kan gøre, at en skilsmisse bliver en løsning. Men derfor er man stadigvæk forældre for barnet. Så kan forældrene, når de kigger på deres barn, anerkende og måske ligefrem elske den anden i barnet. Altså, kvinden, hun blev måske forelsket i en anden, eller ville skilles, og manden, han kom aldrig rigtig over det, og han har en vrede i sig, og når han ser på sin søn, så kan han også godt se sønnens mor i ham, og det kan han ikke lide. Så derfor så taler han dårligt om hende i sønnens påhør. Det ved man jo selvfølgelig, at det ikke er godt for børnene. Så noget af det, man er meget optaget af i familieopstilling, det er, hvordan kan man skabe for det første en erkendelse af, hvad er det for en pris, det her barn betaler, når man ikke gør det. Og for det andet også, hvad skal der til? For man kan komme derhen til, at man virkelig kan erkende, jamen inde i barnet, der kan man jo sige, at der er det kærlighedsforhold, det er jo lykkedes. Fordi barnet er det produkt, kan man sige, det der er blevet født og skabt, og som består både af faren og moren, og de gener og den familiedynamik, som de har med sig, så man forsøger at forene de to i barnet og skabe mulighed for det. Og det er lettere sagt end gjort. Der er nogle mennesker, der har rigtig, rigtig svært ved at komme derhen på grund af svigt og traumer og historier, de har med sig hjemmefra osv. Men det er det, man er optaget af. Det er, hvordan kan forældre blive styrket i, når de er sammen og varetage parforholdet. At hvis børnene har problemer, så skal man tage sig af sit parforhold. Man skal tage sig af sig selv, så man kan fungere i sit parforhold. Og hvis der er skilsmisse, så er det forældreskabet, man skal tage sig af. I familieopstillingen vil man tydeliggøre det ved, at man eksternaliserer det. Nogle gange kan det være svært at fange kompleksiteten og dynamikken, når man ligesom kun har overladt til sin egen version af virkeligheden og sine egne tanker. Altså rigtig mange tror, at de ved, hvordan den anden har det og tænker, og det de synes om den anden, at det er sandheden. Men det er meget mere komplekst end som så. I en familie er der lige så mange versioner af sandheden, som der er medlemmer af familien, kan man sige. Ikke? Og tit er det fuldstændig som om, at det er nogle forskellige historier, man hører, selvom det er den samme familie og den samme situation, familiemedlemmerne taler om. Så man forsøger at tydeliggøre det, at få virkelig set helheden. Og det gør man ved, at man eksternaliserer det og laver en opstilling på det igen. Så man opstiller altid. Det er derfor, det hedder familieopstilling. Så man opstiller børnene ind i det, og man opstiller altså parforholdet. Og så kan man temmelig hurtigt se, hvor skoen egentlig trykker. Og det kan være meget, meget direkte information og oplysning og føre til, at man kan se det klart, når det er, at man opdager, at det faktisk er børnene, der betaler prisen her. Ikke? Så i familieopstilling er det, man forsøger at skabe, det er at balancere, man kalder det hierarkiet, forstået på den måde, at børn er børn og voksne er voksne.
Og når børn bare får lov til at være børn, og forældre tager det ansvar, der er deres, så er det løst. Det lyder enkelt, men det kræver meget.